Jeg hedder Klaus Thomsen, og jeg er medejer af The Coffee Collective og tidligere barista-verdensmester. God kaffe for mig er, når arbejdet i alle led går op i en højere enhed. Både bunden, risteren og bryggeren. Så man opnår en smag, der præsenterer hele kaffens karakter, fylde og kompleksitet. Du skal have en god kværn, så du kan bruge hele friskristede bønner og kværne dem selv. Hold dit udstyr helt rent, så det ikke smager gamle kaffeolier. Tænk også over at bruge godt vand. Jo mindre kalk, desto bedre smager kaffen. Man skal ikke hælde vandet på for hurtigt, og ikke det hele på én gang. Først skal kaffen bedes, så den kan blomstre i 30 sekunder, hvor den fulmer op og sætter sig. Så hælder du langsomt og roligt resten af vandet over i et ensartet tempo. Lad kaffen køle lidt af, inden du smager på den. Rigtig god kaffe smager bedre, jo mere den køler ned. Det hele starter med at finde den bedste kaffe med fuld sporbarhed ned til den enkelte farm, mølle eller mark. De bedste kaffe kan ristes lyst, sådan at deres terroir kommer rigtig frem, altså den smag, der er skabt ude på marken. For mig er de bedste kaffer karakterfyldte, livlige og et resultat af en nænsom behandling. Lige fra spire til kop.